your sample. Study it. What sample? You're standing in it. I don't see it. Where is it? I don't see it. Et af verdens mest kendte filmmonstre er vendt tilbage. Han sås første gang i 1954 i Japan, og både der og i USA opnåede han i de følgende 15-20 år en enorm popularitet. Og det er faktisk lidt besynderligt, for han bruger det meste af sin tid på at ødelægge storbyer, hvis befolkninger må flygte i rædsel for hans kæmpe kræfter og for hans flammende ånde. Hans navn er Godzilla. Han er kæmpestor, lodden og generelt farlig for sine omgivelser. Han har optrådt som helt, når andre monstre truede, men man bør nu holde sig på afstand. Utallige af de bygninger, han har væltet, og nu truer han så igen i den hidtil dyreste filmudgave. Det er med andre ord Godzillas dag her i Troldspejlet. Vi ser både på den nye film, på Godzillas historie og på hans mange efterfølgere, kolleger og modstandere blandt de japanske filmmonstre. Men vi begynder med et andet område, hvor japansk og amerikansk kultur også er godt på vej til at smelte sammen. Og også her finder vi grønne, reptilagtige monstre. Since retiring from the public eye, I have resigned myself to a life of solitude. For 2 years, I started my day watching supermarkets sweep. Days, then weeks, blurred into one long, sorry afternoon chat show. The next thing I know, some government goons show up at my house. Seems they've caught a whiff of old Mr. Sunshine himself. Rares. He's back in the media dimension, and they think I'm crazy enough to go back in after him. Han er vel egentlig ikke et monster, for han er jo trods alt helten i sit spil, og han taler med umiskendelig britisk overklasseaccent. Han hedder Gex, og vi så hans første spil for 3 år siden. Dengang blev han hivet gennem sit tv og ind i en parallelverden, der var ret skræmmende. Men han klarede sig godt, så godt, at han nu bliver hentet derind igen, for der er problemer i den såkaldte mediedimension. Gex 3D er et tredimensionelt platformspil i stil med Super Mario World til Nintendo 64, og som sådan ikke imponerende originalt. Men grafikken er gennemført og varieret, og bevægelserne detaljeret og overbevisende. Her er vi i Hellraiser-banen, der er gyserfilm-inspireret, hvorfor man også hører fjerne kvindeskrig fra de mørke gange. Now, who would live in a room like this? Gex-figuren er indbegrebet af britisk koldsindighed, så han tager alt, hvad han møder med ro, og tillader sig hele tiden små, ironiske bemærkninger til både indretningen og de figurer, han møder. De små bemærkninger er uvæsentlige for spillet, men med til at gøre det hele lidt sjovere. This is for Mr. Sinatra. Ding dong. De andre verdener er også inspireret af film og tv. For eksempel Toon TV, hvor både omgivelser, rekvisitter og figurer er hentet fra klassisk tegnefilm. Snur og Snup er ikke med selv, men gulerødderne må være nogen, han har efterladt. Og da vi hopper ned i et snup-agtigt harehul, bliver Gex selv til en hare. Det er de forskellige verdeners sjove detaljer og hovedpersonens tørre kommentarer, der gør Gex 3D til et acceptabelt spil, og så selvfølgelig den flotte grafik og lyd. Men originalt kan man nok ikke kalde det. Det ville også være misvisende at bruge ordet originalt om Konamis Poi Poi. Men indimellem kan man ikke lade være med at falde for spil, der dybest set er ret tåbelige, og den type er Poi Poi.
Alene grafikken virker lettere og lallende. Figurerne er mildt sagt urealistiske, og animationen er nærmest overlagt kluntet, som om man ikke rigtig har kunne bestemme sig til, om det skulle være 2D eller 3D. Det endte med det sidste, men det er altså noget rod. Ladies and gentlemen, good evening. Alligevel er der masser af underholdning i Poi Poi, og det er et af den slags spil, der er så nemt at gå til, at uindviede kan springe lige ind og være med. Det bliver sværere, men først når man er kommet over de første par baner. Der er mulighed for op til 4 spillere i alt. Faktisk er der altid 4 modstandere på banen. Spiller man alene, er de 3 andre bare computerens. What? I can't believe it. I guess all of you are ready. Let's start the game. Heldigvis er computeren ikke specielt kløgtig, så man føler sig ret ovenpå i starten i hvert fald. Det går ud på noget så avanceret som at smide ting i hovedet på hinanden. Og man bruger det, der i nærheden. Her i isbjergsverdenen er det derfor i starten mest isklumper af forskellig størrelse, man samler op og forsøger at ramme de andre med. Senere får man også bomber eller missiler, som naturligvis er mere effektive. Poi Poi byder på flere forskellige verdener, som for eksempel lavlandet Flatland, hvor man kan benytte sig af træstammer og klippestykker i forsøget på at ordne modstanderne. Det er virkelig primitivt, og der er ikke meget arbejde for hjernen. Men det er sjovt og en tiltrængt useriøs afveksling fra alle de mere alvorlige og dystre spil på markedet lige nu. Hvis man har lyst til en række farlige og svære dybhavsmissioner, er Treasures of the Deep fra Namco et godt tilbud. Det foregår under vandet, hvor man som ubådskaptajn skal løse en række opgaver rundt om i verden. Man har en ret avanceret ubåd, men man har ofte lige så avancerede modstandere, og noget tyder på, at der er stort set lige så meget kamp og ballade under vandet som over. Her er vi på en mission, hvor man skal finde et gammelt skibsvrag, som blandt andet gemmer på et dyrebart kors fra Vatikanet. Det er spændende at afsøge den mørke havbund, undgå miner og samle ting op, og man mister jævnligt orienteringen, hvorfor det er ekstra tilfredsstillende, når man endelig får øje på vraget. I visse situationer er man nødt til at kravle i dykkerdragt og udforske på egen hånd, især hvis man skal hente et lille objekt fra et stort vrag. De fleste af missionerne er dog ikke bare undersøgende, der skal også kæmpes. Her er det, fordi arkeologiske pirater også er ude efter vraget, og dem skal man stoppe. Payload exceeded. Payload exceeded. Treasures of the Deep har et stort udvalg af forskellige missioner. Her er vi på en af de sidste og sværeste, hvor man både skal eskortere et hangarskib, lokalisere en nedfalden kommunikationssatellit og uskadeliggøre en ubåd, der tilhører superskurken. Samtidig med, at man skal undgå en mine. Payload exceeded. Grafikken er forholdsvis realistisk, ikke overvældende, men tilpas til, at man bliver grebet. Og musikken, og især lydeffekterne, sørger for, at man jævnligt føler sig hensat til Discovery-kanalen, bare med sig selv i hovedrollen. Af undervandsspil er Treasures of the Deep derfor et af de hidtil flotteste. I 1945 afsluttede amerikanerne 2. verdenskrig definitivt ved at kaste atombomber over de japanske byer Hiroshima og Nagasaki. Tusinder blev dræbt, og ødelæggelserne var enorme. Men udover at få japanerne til at overgive sig, skabte bomberne også en verdensomspændende frygt for denne nye trussel, og der gik ikke længe før fantasien fik frit spil. Amerikanske gyser og science fiction film
begyndte at forestille sig, hvad atomsprængningerne kunne forårsage, især da man efter Hiroshima opdagede, at radioaktiviteten skabte mutationer. Snart var biograferne fyldt med muterede væsener, som regel mennesker, der blev til ækle monstre. Who couldn't control his lust to kill. Alive, surging up from the depths of the sea on a tidal wave of terror. Atomangsten nøjedes ikke med muterede mennesker, og snart dukkede monstre op, der alene var skabt af radioaktivitet. Et af de første kom i Japan, og sjovt nok var monstret netop så stort, at det kunne ødelægge storbyer med samme effektivitet som bomberne i 1945. Gojira hed monstret, der 10 år efter atombomberne hærgede storbyerne igen. Incredible titan of terror, wiping out a city of 6 million in a holocaust of flame. Jet flames cannot destroy it. Bombs cannot kill it. All modern weapons fail. Is this the end of our civilization? Can the scientists of the world find a way to stop this creature? For the answer, see Godzilla, King of the Monsters. I USA blev Gojira til Godzilla, og nye scener med blandt andet Raymond Burr blev indføjet. Godzilla-navnet var så velklingende, at japanerne overtog det, og nu begyndte en regulær masseproduktion af monsterfilm. Buried within the uncharted depths of waters surrounding a group of islands off the 50th parallel lies man's most formidable challenge. Japanerne blev specialister i storbyødelæggende monstre, men de havde også den fordel, at de lavede filmene langt billigere end de amerikanske konkurrenter. I USA brugte man normalt den gamle stop-motion-teknik, som Willis O'Brien havde opfundet i film som King Kong. Hans aftager, Ray Harryhausen, skabte mange 50'er-monstre, som var animeret billede for billede, og derfor bevægede sig meget overbevisende og livagtigt. Det gad japanerne ikke, så de byggede i stedet modeller af byerne og klædte skuespillere ud i gummidragter. Så kunne scenerne optages i normal hastighed, og ofte kunne man på en enkelt dag lave lige så mange minutter, som amerikanerne brugte uger på. Det blev ikke helt så livagtigt, men det gik stærkt. Den japanske monsterkultur fik et helt galleri af uhyre, de fleste skabt på Toho-studierne, med instruktøren Inoshiro Honda som hovedmand. Godzilla optrådte i mange af filmene, som regel som en slags monsterhelt, der i starten fik bank af de andre monstre, men som så tog hævn og ordnede dem til sidst. I Amerika passede Godzilla perfekt til den tids mange drive-in-biografer, der havde et næsten umætteligt behov for alle slags monstre, hvor pappede og primitive de end var. Og faktisk virkede de japanske monsterfilm ret anderledes og lidt smarte, så de blev meget populære, og populariteten holdt helt op til midten af 70'erne. Det er måske også grunden til, at Godzilla blev en del af amerikansk kultur, og at den nye Godzilla-film rent teknisk er en amerikansk film. Den er ganske vist instrueret af en tysker, og det er også en tysker, der har lavet effekterne, men den er optaget i Hollywood, og så er det denne gang New York og ikke Tokyo, Godzilla går løs på. Men selvom Godzilla naturligvis for det meste optræder animeret af computere, har filmen også mængder af mere gammeldags mekaniske effekter i fuld størrelse, især i destruktionsscenerne i New Yorks gader. Her hældes mængder af harmløst pap og plastik ud over statister og biler, så det på filmen ser ud som om husene falder sammen om ørerne på folk. Da Godzilla skulle løfte en lastbil op, gjorde man det også i virkeligheden med en stuntmand som chaufføren, en kran og kameraer, der kunne sikre, at scenen blev optaget fra alle mulige vinkler og derfor ikke skulle laves mere end én gang. Scenen, hvor Godzilla hiver fiskekutterne ned med nettet, blev lavet i en kæmpe vandtank, og den slags er bestemt ikke ufarligt for stuntmændene,
så det hele skal beskrives først i tegninger i alle detaljer, før optagelserne går i gang. Den nye Godzilla er meget effektiv, meget spændende og en hel del mere uhyggelig end de gamle film. Et computeranimeret monster er nogle gange mere overbevisende end en mand i gummikostyme. Men charmen fra de gamle film, det har den ikke. Og jeg tror nok, at når Godzilla engang om mange år bliver husket, er det for de gamle film fra Japan. All systems are. Echo 4 are. And he's pulling away, sir. I've got him locked on. Locked on, sir. Target is locked on. Fire the damn mission. Echo, 1-3-4, fire at will. Fire sidewinders. Troldspejlet er slut for i dag. I næste uge skal vi blandt andet se på Jumbo-bogens historie, vi skal se på nye PC-spil og på pixels fra seerne. Tak for i dag og på gensyn næste uge samme tid og samme sted.